Så blev det sgu juni måned, og velkommen til, for det er bare dejligt at se dig. Jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Men inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, det her det er en generel læsning. Og vil du have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Jeg vil opfordre dig til at se din måne ascendant video også, fordi i nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Ved du ikke, hvad dit måne eller ascendant-tegn er, så tryk på teksten under videoen her på Læs mere, så får du altså alt materiale op, også i forhold til de her kurser, som jeg afholder. Jeg har lavet et helt nyt tarot-kursus, og der er en knivskarp pris. Du kan se det i teksten under videoen her, og ellers gå ind på mit website, www.spirit-box.dk. Jeg vrøvler lidt. Det er ved at være sidst på dagen. Men vi skal jo til det, for jeg ved, at du er rigtig spændt på de her læsninger. Så lad os komme i gang med månedens læsning. Jeg har taget udgangspunkt i Edgar Allan Poe detektivkort her i den her måned. Og det er en mystisk og magisk måned, du går i møde, kære jomfru. Hvor skal vi starte henne? Der er rigtig meget fokus på det følelsesmæssige. Det må vi hellere starte med. Dit tema, bærernes konge. Bærernes konge, det kan være en mand i dit liv, eller det kan repræsentere den maskuline energi inde i dig, hvis du er en kvinde. Summa summarum, så er der altså tale om noget følelsesmæssigt her. Det er tydeligt for alle. Du ved det også selv. Du har allerede øje for det. Men en ting er, at du ved, at det påvirker dig følelsesmæssigt. Hvad søren skal du gøre ved det? Fordi det ene øjeblik, der føler du dig fuldstændig fryst ude. Du føler dig i limbo. Du føler dig henkastet alene med dine tanker og den her frustration, som du gennemgår. Og det næste øjeblik, så tror du er fri. Du tror, at du kan stikke af i glædens magt, hvor du egentlig bare finder ud af, at djævlen står lige bag ved dig og banker på og siger: "Nå, jomfru, lærte du det ikke sidste gang? Lærte du det heller ikke forrige gang? Jamen, så skal jeg da bare lige fortælle dig det igen og igen og igen." Så der er altså en gentagelse her, der finder sted. Tiden er også afgørende. Og du forsøger lidt at løbe om kap mod tiden. Og du er egentlig overordnet i den positive karakter. Ulempen er bare, at sandheden ligger lige og lurer rundt om hjørnet. Djævlen, han står og ånder dig i nakken, og djævlen, han repræsenterer alt det, der er lidt svært. Og lige præcis, når vi taler om alt det, der er lidt svært, så får du også djævlen som kort i dit oplæg. Djævlen repræsenterer dårlige vaner. Når vi gør noget, vi ikke må. Når vi bliver forelsket i naboens kone eller mand. Når vi begynder at udleve nogle fantasier, som vi måske i virkeligheden helt bør holde op med, så længe vi er i et monogamt forhold. Det er flødekagen, når man er på slankekur, eller cigaretterne, når man forsøger at holde op med at ryge. Det er alle de dårlige vaner. Det er alt det skidt, vi tager med, som vi gør det alle sammen, men vi vil ikke rigtig helt være ved det. Hvad er din djævle? Hvad er sit fald, så påvirker det dig følelsesmæssigt, for det er dit tema, bærernes konge.
Det er dit tema. Det påvirker dig følelsesmæssigt. Du ved det. Andre ved det. Men hvad kan du gøre ved det? Når jeg kigger på dit underbevidsthedsplan, så får du de 7 mønter. Jeg plejer at sige, at 7'er skaber forvirring. Det oplever jeg altså ikke, det skaber i den her situation. Jo, djævlen skaber forvirring, fordi du har en finger i klemme et sted. Måske du har hånden halvt ned i kagedåsen. Sommer summarum, så er der i hvert fald noget her, du bør kaste lidt lys på. Når vi taler om mønter, så taler vi om alt det, vi har føler værdi for. Så jeg har lyst til at sige, det her kort symboliserer, det er det, der er væsentligt, fordi det er i virkeligheden dit tema. Jeg håber, det giver mening, når jeg siger, at mønter, det kan være noget omkring dit arbejde, din uddannelse, din bolig, din boligsituation. Det kan være i forhold til det, du finder værdifuldt. Så når vi taler værdi, så kan det være kærlighedsforhold, venskabsforhold, relationer. Så mærk efter, hvad er det, du lige skal have kigget et ekstra øje på, når vi taler om de 7 mønter. Din udfordring er i hvert fald, at normalt, når man kigger på tarot, og man får de 10 mønter, så er det happy goes lucky. Men her, der er du altså nået til the point of no return. Kisten har ikke mere at give af. Der er nogen, der har stjålet alle kagerne, alle guldklumperne, alt det værdifulde. Der er noget eller nogen, der har tømt dig. Men du lod det ske, kære jomfru. Du lod det ske. Du lod nogen tømme din kiste med guld, dit skatkammer. Så er det dine egne værdier, du har overskredet? Er det dine følelsesmæssige sider, som du har overskredet? Hvad er det, der er gået over? Fordi når jeg kigger på din udfordringsposition, så er udfordringen, at der ikke er mere. Det er det, der er udfordringen. Kisten er tom. Når du har fået et skide skattekort, så kan du ellers gå i gang med at prøve at finde gevinsten. Og oven i købet, så er der er et kompas. Der er der heldigvis et kompas, der kan lede dig lidt på vej. Men hvad skal du bruge det til? For du ved godt, hvad du mærker i dit inderste. Men er du ærlig over for dig selv? Det er i hvert fald tid til at gøre noget andet. Det er tid til at ændre på skakbrikkerne. Det er tid til at finde ud af en gang for alle. Skal du gå all in? Eller skal du kaste håndklædet i ringen og sige, kan ikke mere. Jeg vil gerne, men jeg kan ikke. Der er ikke. Kisten er tom. Jeg har ikke mere at give af. Så enten finder vi en løsning, eller også er jeg simpelthen nødt til at gå andre veje. Og det er den her vekselvind, der en gang for alle bliver afgjort i juni måned. It's tough business. Men det er, jeg ser faktisk det godt. Sværnes S. S er jo altid noget nyt, der skal begynde. Så der er altså også noget med, at du kaster nyt lys, eller nyt perspektiv, eller nye tanker på en given situation. Og så får du Judgment-kortet. Judgment-kortet, som er det, jeg kalder
jurakortet, ægteskabskortet, det her, når vi er bundet op på noget. Så hvad er du bundet op til? Eller er der nogen, der er bundet til noget andet, og derfor ikke kan gå med dig? Det er i hvert fald på tide at kaste håndklædet i ringen, og så få snakken en gang for alle. Det her, det er genfødselskortet. Du kan næsten se, hvordan mændene og kvinderne nærmest bliver hævet op til overfladen af lyset og bliver helet, til trods for, at deres båd er forlist. Så lige når båden kæntrer, når du tænker, nu drukner jeg, nu kan jeg ikke mere, så bliver du reddet på målstregen. Men det er altså helt herud, jeg ser, vi skal, før at der kommer gang i tingene igen. Når lykkehjulet dukker op, jeg bliver lidt mærke i, at vi har alle stjernetegnene, der simpelthen drejer rundt om mønten her. Når lykkehjulet dukker op, så taler vi om transformering. Vi taler om ændringer. Og vi taler ikke bare om en eller to eller tre ting. Vi taler om større forandringer i vores liv. Så det her, det kommer altså til at have en skelsættende betydning for dig. Så det er godt allerede nu at vide, hvad det egentlig er, at du vil gå all in på. Hvad er det, du vil satse på? Hvad er det, der all eller nothing? Det er i hvert fald nu, at du skal tage lederskab over det, du mærker, for der er ikke mere at give af. Der er ikke mere. Og dit oplæg slutter på magikeren. Og magikeren er simpelthen så fantastisk, fordi magikeren jonglerer jo med de her fire elementer. Så magikeren hjælper dig med at blive grounded. Og få genkontakt til dig, dit inderste, din sjæl. For det er også forsvundet, når jeg går ind og kigger på din udfordringsposition. Det er i hvert fald svært at være tro over for dig selv, når du bliver ved med at tillade dig selv at være i den her følelsesmæssigt besværlige situation. Magikeren hjælper dig også med at bringe ro og orden i det følelsesmæssige, i det økonomiske, i det værdifulde, i det etiske og moralske. Og så hjælper det dig med at få lidt mere styr på tankerne. Så der er altså noget, der bliver afklaret, afgjort her i juni måned, inden måneden er slut. Kigger jeg i dit bundkort, det må vi hellere slutte med. Endelig et fantastisk godt kort. Så får du temperance-kortet. Rigtig lyskort. Vi har den her fe, som bare nærmest springer ud i vandet med begge ben. Og hun har de her to bæger i hver sin hånd, og endelig begynder tingene at flaske sig med mere. Når jeg trækker et orakelkort til dig, så får du meditation, improvements require persistence. Så for at du kan forbedre dig selv, så kræver det altså, at du er udholden og vedholden. At du står fast i dig selv. Og du kan næsten se, det er dig i flere forskellige aspekter, vi har her. Men det, der er væsentligt, det er, at vi har den hvide due i midten. Og ved du godt, hvorfor at det bliver kaldt turtelduer? Det bliver kaldt turtelduer, fordi at duen finder kun én partner igennem et liv. Så når deres partner er død, så lever den altså single livet resten af livet. Og du har altså fokus på duen. Du har fokus på kærligheden. Så er spørgsmålet bare her. Er det kærligheden til dig selv? Eller er det kærligheden til en anden,
Djævlen banker i hvert fald på, og der er noget, der sviger i dit inderste. Opfordringen herfra, det er at tage lederskab og finde styrken i den situation, du befinder dig i. Tag magten. Sig, hvad du vil have. Og gør det klart, at hvis ikke du kan få det, jamen så kan det godt være, at du bliver knust, men du er jo knust alligevel. Bring orden i forholdene, så du kan få ligevægt herinde. Og så får du påfuglen. Hæv dine standarder. Forvent noget mere. Ikke bare af dig selv, men så sandelig også af andre. For du fortjener da ikke bare at have det godt, men du fortjener det bedste, kære jomfru. Så vær god ved dig. Men det har du godt nok ikke været. Så nu springer jeg lige hovedfluks ud igennem skærmen og giver dig en kæmpe krammer. Og lige klapper dig på skulderen og siger, you got this. Find ud af, hvad er det, du vil have. Og så sæt nogle regler op. Det kan i hvert fald ikke fortsætte på den måde, som det gør lige nu. Det er tid til forandring. Og forandring, den kommer. Forandring, den kommer. Jomfru, det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Kom gerne med en kommentar i kommentarfeltet og fortæl, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Tusind tak, fordi du deler, liker. Det gør mig altså rigtig glad. Men vi ses i næste måned. Kan du have det godt? Hej!